Omkring hver femte pårørende til en person med demens oplever ensomhed. Hver femte pårørende med omkring 100.000 mennesker med demens, er det altså 20.000 mennesker, som oplever sig ensomme, alene fordi en af deres nærmeste, typisk deres ægtefælle, har en demenssygdom. Det er ikke i orden i Danmark, synes vi. Det er et velfærdssamfund, som ikke burde være årsagen til, at mennesker oplever ensomhed midt i mængden. Hvad kan vi gøre ved det? Jamen, vi har jo et forslag, hvordan man kan skabe inklusion, hvordan man kan skabe en oplevelse hos de pårørende om, at de rent faktisk får mulighed for at dele deres viden. At de bliver en del af plejen. Det er ikke den rent lavpraktiske pleje nødvendigvis, men alligevel en del af det hele det der plejekompleks, som det er at tage sig godt af en person med demens. Det er jo igennem vores platform, at man hele tiden kan dele sin viden, og at de pårørende ikke behøver at føle sig ensomme, fordi de kan hele tiden aflevere deres iagttagelser. De kan hele tiden optage en dialog med andre pårørende eller med plejepersonale, hvis de er i tvivl om noget. På den måde mener vi rent faktisk, at man kan komme en væsentlig del af ensomheden ved at være pårørende til livs. Prøv at se mere på idify.dk, et program, som jeg har udviklet, fordi nogle af de nærmeste i min familie fik demens.